Hej. I dag vil jeg vise jer, hvordan der man laver en makro til Dest er der 3,5 G Racer. Det vil sige andet. Så er det med at lave sådan en slags profil-agtig ting. Der. Så går du på makro. Stadigvæk ikke ud så klikker du record. Så, altså hvis du vil have en til at bare trykker normalt, altså venstre klik, så trykker du bare sådan der. Stopper filmningen af en art ting. Så gør du sådan der, sætter den på 0,004. Og det er der du trykket. Trykker du på den, der hvor der står 0,078. Trykker du på den der tegnepind der. Så gør du 0,004, ligesom den før. Og så trykker du ned her. Ja, det er så set. Så gør du til den er så rundt. Da jeg så trykker på den der, så vælger du den makro der, hvor jeg så har rundt makro. Tager så den der nederst. Trykker save. Og så har jeg og jeg har et eksempel her, hvor du lige taget. Du burde bare tænke sådan lidt random i. Se her. Så lader jeg bare shift ned. Det skal man jo gøre i gang. Og så trykker du på den tast, du har sat den ind på. Og så slush. Det lægger syret meget egentlig. Det er lidt mærkeligt. Men ja. Så jeg lige for den der. Nå. Det var det for mig. Hvordan du lavede en makro til din Razer Death Adder 3,5G. Og jeg